Jamen her i Føtex Jørgen, der har vi valgt at bruge TermIT's løsning. Og det har allerede været en kæmpe succes for os. Her står vi så ved udleveringsstedet for vores nyeste koncept. Føtex køber hent. Og det går i stort hele ud på, at du kan sidde derhjemme og bestille din vare på computeren, telefonen eller hvad du nu har. Og så kan du få os til at pakke det for dig. Det koster 29 kroner. Så render vi rundt og laver hele dit indkøb. Og så kan du køre herover bag ved Føtex og få det udleveret her ved vores container. Og det er både frisk frugt og grønt, det er mælk, det er almindelig kolonialvare, der er også noget tekstil på. Så det er et fantastisk koncept. Og de her eksterne køler og fryser, vi har, de er naturligvis også overvåget med temperatur. Og det er TermIT, der også står for det. Så det giver også tryghed i dagligdagen. Det betyder, at vi altid er på forkant. Vi kender den rette temperatur i alle vores bokse med den her løsning. Og det gør, at vi kan reagere, hvis der er det mindste udsving. Vi modtager en sms og en mail, hvis der begynder at ske et eller andet på de der områder. Og det har reddet os en del gange.